af de danske privathospitaler. Bagbundne og med bind for øjnene. Russiske soldater tog i dag georgiske soldater til fange i havnebyen Poti, selvom Rusland har lovet at trække sig ud. 10 franske soldater er i dag blevet dræbt i Afghanistan i kamp mod Taliban. I dag oprettede franske soldater checkpoints for at kontrollere det område, hvor Taliban dræbte 10 franske soldater og sårede 21 andre. Det er det største tab, NATO's internationale styrke ISAF har lidt i et enkelt slag, siden Taliban blev fjernet fra magten i 2001. Kampene mellem de franske soldater og Taliban begyndte allerede i går her i Surobi-distriktet, kun 50 km fra hovedstaden Kabul. Den franske styrke blev lokket i baghold, da de sammen med afghanske soldater var i kamp mod Taliban. Franskmændenes store tab kom samtidig med, at selvmordsbombemænd og omkring 30 bevæbnede medlemmer af Taliban-militsen i nat angreb en stor amerikansk base i det østlige Afghanistan. Det lykkedes amerikanerne at stoppe angrebet, og 13 oprørere blev dræbt. Og ifølge en opgørelse, der kommer fra nyhedsbyrået AP, er 3.400 mennesker blevet dræbt i kampe i Afghanistan i år. De fleste af dem militære oprørere. Endnu en mand er varetægtsfængslet i sagen om røveriet mod dansk værdihåndtering. Stille med Rex Grossman. Set his life forever. Mod Houston indtil nu 41-13 fører de. I'm sorry. No, come in. I want you. We don't say anything wrong. No, of course not, but I'm sure I shall have trouble. I said, but if you have trouble, we stop to see you. He said, no. As the Paris season came to an end. It's the least we could do, seeing as how you worked so hard to become indispensable to the company.